så er jeg simpelthen på vej hjem og har haft en rigtig god, men også rigtig hård dag. Mit hår, jeg tror, jeg har fået gjort så mange gange sådan her i løbet af dagen, så alt voksen er kommet ud af mit hår. Jeg har stadigvæk rigtig meget, jeg skal i dag. Jeg skal mig arbejde videre, fordi både Frederik, som sidder vores kundeservice, og Christian, som sidder vores kundeservice, selv er på ferie. Så lige nu har jeg både mit eget job og deres to jobs. Så jeg har sindssygt meget at se til. Men derfor tror jeg sådan set bare, at det er endnu mere vigtigt, at jeg tænker over at få en god start på dagen, når jeg står op, og jeg tænker på at få gået i seng til tiden og få sovet, så jeg ikke bare sidder hele natten og arbejder. Jeg skal også kunne klare det til weekenden. Lige nu, mens jeg er på vej hjem, skal jeg til at lave et opkald til min partner Nikolaj, og når jeg kommer hjem, skal jeg som sagt arbejde videre. Så jeg har en lang aften foran mig. Kan du have en god aften? Færdig for i dag. Jeg går i seng. Godnat.